I denne film skal vi udgive vores færdige film på SkoleTube. For at udgive vores færdige film på SkoleTube, ja, så skal vi først her vælge Preview. Og her går der så, som sædvanligt, lige et kort øjeblik, hvor filmen produceres. Og her kan vi så en sidste gang lige sikre os, at resultatet er sådan, som vi ønsker det. Og når vi har gjort det, ja, så går vi over her og vælger Finalize. Så går der denne gang lidt længere tid, end når vi skal have en prøvevisning, for filmen bliver nu lavet i en færdig og bedre kvalitet, klar til udgivelse på SkoleTube. Når filmen herefter er færdig, ja, så kommer dette vindue frem, hvor vi giver vores film en titel, et søgeord og en beskrivelse. Og så vælger jeg en kategori. Det er en film, jeg har lavet dansk. Og eventuelt en anden licens, hvis du ikke ønsker den, der er valgt som standard her. Og så kan du eventuelt også lægge den ind i den kanal, I har på klassen. Og bestemme, om filmen her skal være offentlig, eller om den skal være privat. Og så vælge Upload. Sådan, så er mediet uploadet til SkoleTube. Og vi kan nu gå ind her for at se vores færdige film på SkoleTube. Vi kan gå ind til vores medier for at se den i oversigten. Ligesom vi også kan gå ind her i den kanal, som vi eventuelt har knyttet vores film til. Men jeg vil bare se min film, så jeg klikker her. Her vil der så gå endnu et par minutter, inden filmen er konverteret og klar til visning. Men dermed er vi altså kommet i mål med Animoto. Rigtig god fornøjelse.